nu af. Ja. Vi laver en katalasetest, og her der lægger vi en dråbe hydrogenperoxid op på et objektlås. Og jeg lægger 2 op, fordi jeg vil vise 2 bakterier. Sådan. Og så tager jeg noget kolonimateriale. Og lægger på bagsiden af et dækglas. Og lægger ned oven i dråben forsigtigt. Så. I testen kigger man så, om der bliver dannet bobler. Og man kan se her, at der bliver dannet bobler, og man kan se herover, at der er nogle bobler af, at det glas er blevet lagt ned, men at selve materialet ikke laver bobler. Boblerne kommer af katalase, som spalter hydrogenperoxid til ilt og vand, og det er så ilten, der forlader væsken, der laver boblerne.